du tænke dig at studere naturvidenskab og biologi? Så kom til Silkeborg og uddann dig. Aarhus Universitets biologilinje og Silkeborg Kommune opstarter en universitetsafdeling i Silkeborg, tæt på Aqua og Ferskvandscentret. De bedste muligheder inde midt i Silkeborg. Her er de optimale muligheder for teori og ikke mindst praksis i naturen gennem uddannelsen. Udlærte biologer og lærere er klar til at uddanne dig i Silkeborgs fantastiske natur. Men du er jo også ung og studerende. Udover skole og natur, så har Silkeborg helt klart også noget at byde på. En god shoppingtur eller middag på café, men helt sikkert også når turen går i nattelivet med klassekammeraterne.